vi på pubcrawl. Hej! Hvor skal vi hen? Vi starter på Harmonien. Ja. Den er lige her, hvor vi bor lige rundt om hjørnet. Og vi har hver valgt 2 steder. 2 steder, og det her det er Saras. Den er åben. Den er åben. Play! Flaske den her på papiret. Hvis du ikke lander på en challenge, så er det skrevet i forvejen. Så vi har skrevet, så skriver du en ny challenge på. Og hvis du lander på en af challengene, som kan være bund, så skal du så udføre. Du kigger lige på din egen, eller hvad? Allerede nu skal du. Jeg rater her lige nu 7 ud af 10. Ret rart at være her. Der er ikke høj musik og god akustik sådan nogenlunde. God øl, godt sted, hyggeligt. Det virker til at være nogle gode bartender, der også er her. Vi er på vej over til Cirkusklubben. Det er ret hyggeligt. Fedt. Ret creepy. Ej, det kan jeg ikke så godt lide, det her. Altså, hvordan klarer du egentlig det her? Du er ikke så glad for øl. Jeg får lidt ubehag. Jeg får lidt gag-reflex af det her øl nu her. Vi er på Teaterkatten. Stille og roligt. Det er lidt noget andet. Luksus. Så ved jeg sådan rigtig værtshus. Det gør der på noget forskelligt. Men jeg tror mere, at jeg er en værtshuspige. Hvad er du? En værtshuspige. Ja. Så der er hyggeligt herinde, men der er lidt for stille. Jeg synes, det er så dejligt herinde. Jeg kan godt lide, at der ikke er så mange. Når man kan ikke godt føle, at det ikke er sådan et sted, hvor vi sidder og flækker i grin. Jeg føler også, at vores outfits er lidt mere værtshusagtige. Jeg føler, at det er lidt fint her. Jeg synes også, det er lige præcis det, at man kan være her. Til det her, altså lige her. Med det her outfits. Okay, guys. Okay. Vi spiser mad. Jeg får bulgur, pasta salat. Og så er der hej sauce. Ja. Og nu spiser vi, og så skal vi ud til en spændende aktivitet. Men det er lige en aktivitet, vi skal til Madame Cuba. Så det bliver grineren. Ja. Okay, så det er mit stop. Madame Cuba. Vi skal danse salsa. Nej! Og vi skal danse salsa i en time. Nej! Ej, hvor fedt! Like, you put me in such an uncomfortable situation. Like, you know I'm not happy. So let's go up! Glæder du dig? Ja. Hold op, så. Og shoot. Hvad synes du om salsa, Frida? Svært. Det ser virkelig nemt ud, men det er virkelig svært. Især når man ikke har nogen rytme, ligesom mig. Men det var virkelig sjovt. Og Lone fra Gift ved første blik var der. Hvad synes du om det, Lea? Jeg synes, det var svært. Det afhang meget af, hvilken partner man havde. Ja, men det var virkelig sjovt. Hvor vi er nu? Ja, vi er på Escobar. Er der nogen af jer, der kan sangen? Den her sang. Nej, fru Escobar, den der LOC har lavet. Vi har fået shots. Jeg er bange for at kaste op. Den her luft, hedder en hot shot, og den er lidt lunken. Og så skal vi tage det sammen med den der derovre. Jeg savner min gamle far og se en brand. Det grønt skær og det smil, hun bare ram. Løb ind i hendes kusine, den lille vilde blondin. Hun gav godt hoved til roen. Hvor lækker. Hvor lækker. Jeg er ikke så meget lidt. Er der nogen, der vil have mit? Og kun til slem dreng med penge. Hun sagde, at de to sagtens skulle have. Udvekslingsstudent med udvidet pas. Lille nætter og fester en masse. Hun sagde, Jeg er jo ret lille, så jeg kan bare ikke holde til så meget. Så er det lige sådan noget i øl, og jeg kan bare mærke ret meget. Altså, jeg er mega petit. Altså, jeg føler bare, når jeg prøver jeres tøj, jeg drukner bare i det. Okay, måske snart jeg skal brække mig, fordi...
Vi har lige lavet en quiz, hvor jeg har fundet gamle beskeder fra vores gruppechat, og så skulle de gætte, hvem der har sendt beskederne. Og nu sidder pigerne og kigger på nogle billeder, for at finde ud af, om der var nogen, der brækkede sig af at... Du ser så utilfreds. Du er så nuttet. Jeg kan det ikke andet. I see a little sunlight in the... Skal du bruge? Galileo! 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 We will let it go! Let it go! Jeg kan ikke være mere! For me! Jeg må ikke sige, hvad der er en bedre genstand. Okay, og jeg har fundet